jeg vil gerne. Ja, jeg bare gå derhen. Jeg kommer lige om lidt. Og det er der her. Så. Ja. Og det tror du, der er vandet der her. Vil du gerne sidde der? Ja, den begynder om 2 minutter, tror jeg, den starter. Om 2 minutter. Ja, så holder du dig for ørerne, og så går vi lidt væk, ikke også? Hvor langt væk? Ja, lige så langt væk, som du nu synes, men det er jo kun 1 eller 2 minutter, Jonas, så du behøver ikke at blive bange, vel? Den bliver kun ved alarmen, den. Ja. Se, vandet er lidt dybt her, du kan se fra. Ja. 1, 2, 3. Og det tror du, det var vandet. Ej, det er ikke mange centimeter. 5. Altså, ja, måske. Jonas, om et halvt minut, hvis mit ur det passer. Prøv at komme herop og kigge. Sådan du kan se den. Prøv at komme herop. Prøv at komme herop, så du kan se den. Prøv at komme. Prøv at komme, Jonas. Hvad? Nej, kom Jonas. Der sker ikke noget, trold. Du skal ikke blive bange, vel? Jeg er selv lidt spændt på at se, hvor høj den er. Ja, nu skulle den sådan set begynde lige om lidt. Hvorfor ringer den ikke nu? Ja, det gør den også lige om lidt, Jonas. Okay, jeg vil gerne. Der sker ikke noget, trold. Nu har du glædet dig til det i så lang tid, nu skal du da næsten høre den, ikke også? Jeg vil gerne lidt væk. Ja, det er i orden. Lidt væk? Ja, så går vi lidt væk. Er det ikke fint at stå der, tror du? Tror du ikke, det er fint? Sådan, Jonas. Det er ikke så slemt, vel, Jonas? Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt, vel? Kan du høre dem der helt derude også? Hvad? Kunne du høre, der var nogen helt derude også? Kan du høre dem over det hele? Jeg tror, det er slut, Jonas. Hvor langt? Godt før afblæsningen starter. Det tror jeg ikke, den blæser af. Jeg tror, den er slut nu. Det var det, Jonas.